Der står 1-0. Det var mega godt skud. Ja. Den gik lige igennem. There's no one to love me. Vante Olsen. Film mig på. Der er snart ved at være halvleg. 1-0. Målet skete ved straffespark. Hvor det blev tacklet på mig. Men så var det ikke mig. Men det var vi til Flagre der tog. Og det er min ven Jakob Larsen rigtig træt af. Jeg har også en kanal. Så er der Tjek den i halvleg. beskrivelsen. Så er der halvleg. Jeg har også en kanal. Tjek den i beskrivelsen. Den havde EH Kongen, hans kanal, så bare gå ind og subscribe til EH Kongen. Yes. Ej. Jeg troede ikke. 2-0. Og hvem scorede det? Så I det? Jo, det tror jeg, de gjorde. Så I virkelig hvem der scorede? Fordi det er noget, jeg desværre ikke kan se. Larsen han klarer lige det her. Jeg skal lige ud og gøre noget. Hvad så? Ej. Tis, det var Plagborg igen. Det er godt. Der er 7 minutter tilbage, og vi scorer ikke. Ui. Lad os se, om der sker. Nå, nu får de en kontra. Christensen. Wright. Lopez. Wash. Og Aurén et eller andet. Chabile. Mark. Villesen et eller andet. Og full time. We win. Så vil jeg gerne lige have lov til at sige for Mark. Husk at like, subscribe, kommenter. Ses i næste video. Tjek min beskrivelse ud. Abonner på mig. Yes.